I denne her program så tager jeg ud og hjælper danskerne med at få sagt de ting, som der nogle gange ikke er lige let at sige. Isabella von Skovlund har skrevet til mig og bedt mig om at hjælpe med at få sagt noget, som længe har stået hendes hjerte. Isabella har faktisk altid været til fyre og har haft mange drengekærester. Men de seneste par år har hun blevet mere og mere tiltrukket af sit eget køn. Så derfor skal jeg i dag hjælpe Isabella med at få sagt til hendes mangeårige veninde Stina, at hun er til piger. Det skal sgu nok klare med. Ja. Hej, dejligt at møde dig. Og lad os hoppe ind i bilen. Ja, en meget lille og meget glad mand. Okay, jeg må faktisk ærligt indrømme, at jeg er faktisk mega nervøs lige nu. Faktisk nervøs faktisk på Isabellas vegne, fordi altså, det var mega akavet det her. Det var mega, altså, prøv at forestille jer, at man skal springe ud. Og jeg tænker også sådan, selv, at jeg skulle springe ud, ikke? Det var også sådan, det var virkelig sådan, der er mange følelser, der går igennem, så det bliver sådan virkelig emotionelt for mig også sådan, at opleve Isabella, der skal springe ud, og hvordan de andre, de håndterer det. Så nu er det tid, at jeg skal ind og møde Isabella. Jeg hedder Isabella, og jeg er 21 år gammel, og jeg bor i Skovlunde. Jeg har skrevet til Gustav, fordi jeg har haft nogle ting, der har gået mig meget på. Jeg har ikke rigtig kunne finde ud af, hvilket køn jeg er til. Jeg føler ikke rigtig, at der er nogen, der kender mig for den, jeg i virkeligheden er. Og jeg synes, der er nogen, der fortjener at vide det. Min bedste veninde. Vi har været veninder igennem 7 år nu. Hun har bare altid været der for mig. Så jeg kan ikke helt forstå, hvorfor det er, jeg ikke ligesom har sagt det til hende, men det har hun bare været meget svært. Hej, dejligt at møde dig. Må jeg komme ind? Må du gerne, ja. Tak for det så. Hvordan startede det hele? Det hele startede med, at jeg fik en rigtig, rigtig god veninde. Og der kunne jeg godt mærke, at okay, det her det er ikke bare venskabsfølelser, men der var mere i det. Og vi var så veninder i 4 år, og så gik de i stykker, på grund af, at der var for mange følelser indblandet. Og der kunne jeg så godt mærke, at okay, måske ikke bare ikke kun til fyre. Og jeg følte selv, at det var meget unormalt. Det ligger bare slet ikke på nogen måde til min familie. Ej, jeg vil nok blive lidt trist over mine forældre, jeg synes, det er okay. Jeg håber, at de vil acceptere mig for den, jeg er. Er du biseksuel, eller er du lesbisk, eller er du sådan i en fase, hvor du ikke sådan rigtig ved det, eller hvordan? Jeg er nok i en fase, hvor jeg ikke rigtig ved det, fordi nu har jeg fået en rigtig dejlig kæreste, som er en fyr. Hvilket også har gjort, at jeg føler mig lidt mere normal. Jeg tror ikke, Jacob han vil blive helt glad for det. Han vil nok reagere lidt under, nu har vi ikke været sammen så længe. Så det kommer nok lidt som et chok for ham. Hvordan kan det være, at du ikke for eksempel med sådan en gruppe veninde ikke har turet at fortælle, hvordan virkeligheden er? Jeg tror, det er fordi, jeg et eller andet sted ikke selv helt har vidst, hvad jeg egentlig var. Og jeg har ikke ville sige noget før, at jeg ligesom var sikker på det. Det er lidt, når man selv er i tvivl om det, så er det lidt svært at snakke om. Det forstår jeg udmærket godt. Men hvad er du sådan bange for, at der skulle ske? Ej, det her. Jeg er selvfølgelig bange for, at hun afviser mig lidt. Jeg synes, det er underligt. Så jeg ikke helt kan forstå det, og så tager jeg netter. Jeg tror, hun vil kigge lidt underligt, men jeg er ikke sikker. Men på den anden side, så er vi også så tætte veninder, at jeg egentlig tror, hun vil tage det pænt. Fandme mode. Ej, det er det virkelig. Det er virkelig mode. Altså. Ja, der er også. Ja. Det er også svært at tage sig sammen til det. Så nu siger du det bare en gang for alle, hvem du virkelig sådan er. Lad os gøre det. Lad os lige en kram. Åh, det er fandme sagt. Kom, lad os gøre det. Hej. Hej. Ja, jeg er meget forelsket i personlighed. Og det synes jeg ikke lige meget om, det er en pige eller en dreng. Er du klar til det? Det bliver jeg. Jeg synes, du skal springe ud i det. Jeg kan mærke, at Isabella hun er så nervøs, og det betyder så meget for hende, at det faktisk også påvirker mig. For jeg tænker sådan,
fuck, hvad hvis nu Stine siger, prøv her, det gider jeg ikke. Du skal ikke være min veninde mere, ikke? Jeg er meget nervøs for at gå ind, og har egentlig bare mest lyst til at vende om. Jeg kan godt mærke, at jeg får lidt ondt i maven. Hej. Hej. Hej Stine. Isabella har skrevet til mig, at hun har brug for hjælp for at få sagt noget, som hun har boet på i flere år. Som det betyder virkelig, virkelig meget for hende. Og jeg synes faktisk, det er utrolig modigt, at hun har skrevet til mig. Og jeg synes, det er utrolig modigt, at hun endelig tør at sige, hvem hun virkeligheden er. Og så er jeg så tak til hende, at jeg er her nu, og jeg bakker dig op. Og jeg dømmer dig i hvert fald ikke på nogen måder. Og jeg synes bare, du skal kaste ud i det og fortælle, hvordan du har haft det de seneste år. Ja. Jeg er allermest bange for, at hun fortæller mig, at hun er syg. Fordi det er nok det, der vil gøre allermest ondt. Ja. Jeg bliver meget forelsket i personligheder, og det synes jeg ikke lige meget om, det er en pige eller en dreng. Det er ikke sådan, så jeg sådan, tænker seksuelt på piger, men jeg falder meget for personligheden. Okay. ja, okay. Altså, jeg synes, Isabella er så modig. Og jeg kan mærke faktisk, at Stine er faktisk lidt chokeret. Fordi det er som om, sådan, hun ikke forstår, hvad foregår der her. Altså, hvad er det her? Det forstår jeg bare ikke, hvorfor du ikke har fortalt mig. Fordi det er da ikke noget, altså, at noget, du har haft det svært med. Ja, men jeg har nok ikke helt kunne finde ud af selv, hvordan det ligesom hang sammen. Jeg har ikke rigtig kunne finde ud af mig selv. Og hvordan jeg havde det, så jeg var nødt til sådan, ja, finde ud af det først. Og for godt, det er lidt mærkeligt, at vi kender hinanden så mange år, men ja, jeg ikke vidste, hvad jeg skulle fortælle det. Nå. No. Du går ikke gennem sådan noget for mig. Det skal du sige. Skal du ikke gå med det selv? Hvor lang tid har du vidst det? At du havde det på den måde? 5 år, siger du. I 5 år? Har du gået med det alene i 5 år? Ja. Jeg føler på en måde, jeg har været tavlig, ikke at fortælle det der på den anden side, så synes jeg heller ikke, du kender Sanne og jeg. Du ved, vi snakker meget om fyre og har meget sjov i det, og så alligevel er der noget, der er skjult bagved, som ikke er sagt til dig. Hvor er det sgu sagt? Jeg er rigtig lettet. Jeg var, ja, er super glad for, at min bedste veninde endelig ved det nu. Og hvordan håndterer du det med at være biseksuel? Alle er bare mennesker. En seksuel orientering, det er jo bare et valg, man har. Eller det er jo sikkert et valg, men det er en måde, man lever på. Så det, der er også så det er jo bare, det er jo op til folk selv, hvordan de vil leve deres liv. Det skal jeg jo ikke blande mig i. Og det gør jo ikke til et dårligere menneske. Altså tværtimod gør det måske til et bedre, fordi vi ligesom har åbnet op, og vi kan være ærlige over for hinanden. Det Bella, hun har fortalt mig i dag, det kommer slet ikke til at ændre noget som helst vores forhold. Altså jeg er så stolt over dig. Jeg er stolt over, hvordan du bare turde kaste ud i det. Og vi kommer bare her bravende, og du siger bare for hjertet, hvad du føler. Altså, den her dag, den har været meget emotionel for mig, fordi jeg selv har gået igennem nogle af de her ting, da jeg var barn, og dengang jeg skulle springe ud. Men det var så fedt at kunne hjælpe Isabella med noget, der er så betydning for Isabella, at kunne hjælpe hende med at springe ud. Og jeg synes, hun er så modig og så sej. Og nu er hun endelig faktisk bare sig selv, ikke? Men jeg synes i hvert fald, at jeg skal lade jer tale videre og hygge jer. Nu har jeg i hvert fald hjulpet en lille smule, og så kan du hjælpe til at fortælle det til kæresten og til forældrene, ikke? Ja. Det næste skridt er helt klart at komme hjem til min kæreste og fortælle ham det. Så håber jeg, at han reagerer pænt også. Nu vil jeg bare give en kæmpe stor knus her begge to. Og et kys. Det var så dejligt. Ja. Jeg blev sådan helt emotional. Kan I have det godt, piger? Det var så lidt. Hvis jeg kan hjælpe andre i den her situation, så vil jeg opfordre dem til at få det fortalt. Det er åbenbart ikke så slemt, som man selv regner med. Altså, det har været virkelig hårdt for mig at gå med det selv så mange år. Så det er bare mere at komme ud af det med det samme, når man kan. Har det godt, ikke? Lige meget. Tak, Gustav. Den dejligste dreng i verden.
Det kan virkelig godt betale sig at være helt ærlig. For det, når man er helt ærlig, så når man meget længere i livet.